Jeg er stoppet her i Kunsthalle i Hamburg, fordi jeg har fundet et af de her malerier af Kirchner. Og jeg synes, han er så god til at male udtryksfulde mennesker. Og det gør han både med den form, de har, og med det farvevalg, han har. Han får virkelig noget frem i mennesker og siger noget, så jeg synes, han har en stemning, der er dybt inspirerende. Det vil jeg tage med mig hjem, fordi jeg er også vild med at male mennesker i nogle stærke, klare farver. Jeg vil bruge hans måde at lave former og farver og give energi i billedet på den måde. Og også skabe nogle stemninger, som er inspireret af Kirstens måde at male på.